Hvad så alle sammen, velkommen tilbage til endnu mere Overwatch. I dag, der skal vi simpelthen spille hende her, lige her på skærmen, Goat og Brigitte. Men problemet, det er primært, at I ikke har liket videoen allerede nu, og subscribet til jer, der i forvejen ikke har gjort det. Så vi har selvfølgelig ikke Goat Brigitte, men hvis jeg lige tæller ned fra 5 sekunder, så går du ned og liker, og så får vi Goat Brigitte lige pludselig, så køber vi den. Wow. Okay, er du klar? 5, 4, 3, 2, 1. Jeg håber, du har liket. Please, like, okay? Fordi det her, det er ikke så billigt. køb. Ja, tak. Sådan der. Vi har simpelthen Goat Brigitte. Og det er selvfølgelig lækkert. Sådan er det. Vi har simpelthen lige købt Goat Brigitte. Men her har vi hende simpelthen. Goat Brigitte. Hun er ikke billig. Det er hun godt nok ikke. Men ved du hvad? Nok om det. Vi skal ind, og vi skal spille Brigitte. Og hvad går hun så ud på? Jo, hun er simpelthen en support. Support class, sjovt nok. Og hun fungerer lidt som en paladin. Det er nok det, folk vil kalde hende. Damn, et våben. No, whatever. Lidt ligesom Reinhardt, så er det melee only. Og det vil så sige, at hun skal helt tæt på folk for at kunne slå. Det er hendes primære melee weapon her. Vi har hendes E, der simpelthen er en armor pack, hun smider på folk, som så healer dem over tid. Og hvis de så har mere end en maksimum liv, jamen så får de, jeg tror det er 25, jeg kan ikke huske hvad de har nerfet det til, 25-75 ekstra liv. Hvilket jo er lækkert. Det forsvinder dog efter noget tid. Hendes passive, den er rimelig vigtig at snakke om, fordi hver eneste gang du skader, så kommer der sådan en lille gul zone, som du kunne se der. Hvis vi lige gør det igen, så kommer der en gul zone, og alle inden for den zone, de får simpelthen healing i et vis antal sekunder. Skal vi lige prøve at se her. Hvis nu vi prøver at redde ham her. Sådan der. Du får simpelthen healing lige så stille. Og som I kunne se der, ja, så virker det jo. Vi viste os vores shift, men ved du hvad, vi kan også vise det endnu en gang her, når vi lige kommer in-game her i Rialto. Sådan der. Men det vi manglede at vise, det var simpelthen hendes shield bash og sit whipshot. Og så selvfølgelig også hendes Q. Men det skal vi nok snakke om. Okay, hendes shield bash. Lad os starte med det. Når du holder din barrier nede, fordi hun har en personlig barrier, der beskytter hende for 200 skader. Jamen, så ja, sjovt nok, det fungerer som et skjold. Men hvis du vælger at venstreklik, det vil sige angreb, jamen, så fyrer du dig selv lidt fremad, og du laver noget knockback, og stunner dem. Hvilket vil sige, at de ikke kan gøre noget i 0,75 sekunder, tror jeg. Så er det simpelthen bare op ad en, og så bare bum, sådan der. Det virker nemlig. Det kan du nemlig også annullere ults med, som hvis der står en McCree. Dårligt eksempel, fordi han burde aldrig nogensinde være tæt på dig. Men hvis nu han stod et hano, så kan du lige banke til ham. Så er der ikke hegn uden mere. Et andet eksempel, det er Reaper eksempelvis. Hvis han bruger sit Death Blossom, så kan du lige dask til ham, og så er der ikke mere Death Blossom. Vi har hendes shift. Det er simpelthen, at hun fyrer sin mace afsted. Og hvad end hun rammer, det skubber hun langt tilbage. Og så ellers så tæller det som et normalt slag. Det healer stadigvæk og alt muligt andet. Lad os lige se her. Boom, vi så det i action. Sådan. Men vi vil selvfølgelig gerne spille sammen med vores... Okay, vi fik os selv dræbt. Vi bliver baitet. Vi blev simpelthen baitet. Lad os lige se her. Lad os se det en gang til. Jeg røg igennem Hammond, men ved hvad, det er også i orden. Det er også i orden. Hanzo, kom her. Boom. Sådan der. Hammond, get back here. Hvis ikke jeg bliver hacket, så kunne jeg godt have nakket hende. Kom her. God damn it. Yeah. Sådan der. Okay, Reinhardt. Bare gå fremad. Sådan der. Du får dem. Reinhardt. Åh, gud. Få den Hammond væk. Stop der, Hammond. God damn it.
Okay. Vi har ikke meget skjold. Vi har intet skjold. Intet skjold. Vi skal lige recharge vores skjold her. Sådan der. Du kan godt smutte med dig, mand. Fik han succes igen? Nej, det gjorde han ikke. Sådan der. Nede med dig, mand. Sådan. Goddammit. Vi skal lige sende om sådan en der. Åh, ja. Det følger jeg simpelthen bare lige, vi bliver nødt til. Hallo. Okay, gutter. Rally to me. Det er simpelthen, vi får et speed buff, og alle i nærheden af os bliver ved med at få noget armor. Hvilket jo selvfølgelig er super, super, super dejligt. Det er super lækkert. Sådan der, vi nakket Roadhog. Vi har stadigvæk noget af vores ekstra liv, som vi fik fra før. Uh-oh. Hallo. Smut. Hammond, smut. Hammond. Smut. Sådan der. Lucio, du kan godt smutte af dernede fra. Okay, lad os hjælpe vores hold igen her. Heal. Især squishies. Det er godt at give en armor pack til de squishies der. Og squishies, det er det med 200 liv. Eller 250 nogle gange. Så altså ikke en tank. Squishies, det er nogen, der er relativt udsat det meste af tiden. Kom så. Yes! Okay, lad os gå fremad. Du har brug for hjælp. Åh, oh, nu. No. Okay. Vi ses, mand. Sådan der. Og vi har simpelthen vores ultimate igen. Det går jo forrygende. Se, Samant. Åh, vi skubbede dig ikke ned. Men ved du hvad? Det var tæt på. Nu ved jeg så udmærket, at du kommer. Lige her om bag os et tidspunkt. Okay, vi bliver altså nødt til at gøre noget ved ham. Come on. Smut. Smut, Popfrit. Ah, jeg fik ham ikke. God damn it. Come on, Hammond. Du kan ikke bare blive deromme hele tiden. Damn it. Hjælpe vores squishies her. Hvad laver du derom? Er du kommet om på den anden side? Jeg ved det ikke. Ellers så kommer han herop lige om lidt. Sådan der, lad os få stakket noget armor her. Sørg for at alle vores healer også gør. Eller, jeg er den ene af dem. Sørg for Anna også for. Sådan der. Sådan, mand. Sådan. Okay, det går, vi hjælper vores hold. Vi hjælper vores hold. Man kan give dem flere armor packs. Det gør sådan set bare varigheden af den første armor pack længere. Sådan der. Okay, kom så. Fremad. Tilbage. Genji, du skal heales. Du skal bankes. Kom her. Oh ja, yeah. Nej. God damn it. Nu slap væk. Jeg havde brugt mit stun. Så det er selvfølgelig også træls. Damn it. Okay. Sådan der, lad os spray her. Hello. Det er et fedt skin. Jeg synes, det er et fedt skin. Men det minder mig om goats. Så det er ikke så fedt. Goats, det var simpelthen forfærdeligt. Genji, han har også et unikt skin. Sådan, mand. Okay. Hvad har vi her? Hello, Lucio. Sådan der, du fik totalt smadret. Lad os bruge vores rally igen. Simpelthen hjælpe vores teammates. Kom så, få så meget armor, som I overhovedet kan. Skide godt. Sådan der, jeg tror, vi kommer til at destruere. Ja tak. Få dem væk derfra, og så vandt vi. Simpelthen, så nemt kan det gøres. GG, well played. Sådan. Hvor er det fedt. Okay. Igor skal selvfølgelig have. Du skal have, og du skal have. Sådan der.
Det synes jeg var rigeligt fordelt. Ja, Chuck. Sådan, Genji. Tusind tak, fordi I ser med. Jeg håber selvfølgelig, at noget af den her video kunne I godt lide den. Så husk selvfølgelig at like, subscribe, tryk på klokken og alt det andet fis der. Ramte vi lige præcis 10 minutter. Hold da kæft. Gotta get that ad revenue. Lul. Ej, jeg tjener ikke en skid. Bare roligt. Kunne I godt lide videoen? Smør, like. Vi køber Gold Brick. Hvem skal vi til næste gang? Er det Diva? Det er Diva, ja. Måske køber vi Golden Gun. Who knows? Smid et like. Det kan godt være. Mm-hmm. Og så ses vi ellers bare næste gang.